Og de flyver bare rundt. Ja, i de her uger her, der skulle vi trække vores overemne i vores outline. Vi har begge to på Cambridge, engelsk, kendt som IG. Og så går man ind, og så trækker man et nummer, og så får man et emne, som vi ligesom har haft i pensum. Og jeg træk Life on the Edge. Og jeg træk Discrimination. Og så under det emne, der skal man selv vælge et underemne, man vil snakke om, der passer til ens topic, og det er det, man skal lave sin outline ud fra. Ja, og jeg har så valgt Christian Hosoi. Det er sådan en skater, der er sådan en drug dealer og alt muligt sygt noget, fordi han ligesom lever på kanten. Ja, jeg har valgt apartheid, fordi det passer meget godt ind under discrimination med sådan forskelsbehandling på sorte og hvide i Sydafrika. Og det er sådan, man bygger sådan et outline op, det er, at man ligesom tager 5 overpunkter cirka. Godt og vel plus minus. Og så nogle, jeg siger altid 3 underpunkter til, fordi så ser det godt ud. Og så har du sådan en god idé om, hvad der er, du ligesom kan snakke om, fordi du må jo ikke have sådan 2 steder inden, hvor der står ord for ord, hvad du skal sige. Ja, man må kun have små linjer med stikord, og så til sidst, så er det godt, hvis man har noget med sin egen mening. Ja, og du skal jo kun snakke i 7 minutter, så det er jo ikke forfærdeligt lang tid. Altså, det er jo smart, når man sidder derinde, hvis man glemmer, hvad det lige er, man skal til at sige, så har man lige alle sine stikord, så man ved, hvordan man skal gå igennem. Ja, så den guider dig ligesom igennem din mundtlige eksamen. Held og lykke til alle jer, der sidder derude og laver outline. Tak for i aften.